I dag har vi været ude ved en kunde ude i Majorp, hvor vi har renset fliserne og imprægneret dem bagefter. Og for at imprægneringen skal holde, så tilbyder vi en abonnementsform, hvor vi en gang om året kommer og vedligeholder hans fliser med en ældig behandling. Så hans fliser er flotte de næste mange, mange år.